er der med ham der? Nå, Colorado, det, ikke, det er dig det her. Godt, du holder bilen tilbage. Jeg har den, chef. Men har du lige ham? Kan du lige snakke med ham en tur? Jeg kan ikke engang huske, hvorfor det er, vi kører efter ham. Hvad er der med dig? Hej. Basiri! Ja. Jeg er træt af, at du råber af mig. Jeg står jeg lige her. Jeg råber ikke! Jeg går bare, I skal snakke i mit højre øre! Jeg skal snakke pænt og tydeligt! Ja, men du skal ikke snakke i mit højre øre. Jeg kan sagtens høre. Okay! Hvad er det, du har gang i? Jamen, I står og snakker, og jeg skulle jo videre! Colorado, jeg siger det her én gang. Jeg siger det her én gang, ikke? Hvis de ikke kunne være en tissemand, ikke? Så var den lille. Hvad siger du? Kan du sige det en gang til? Jeg kunne ikke høre! Oh my god. Sig det til ham, Colorado. Jeg tror. Prøv at høre her. Ej, det er jo så det, du ikke kan. Oh my god. Hvad? Ja, 2 sekunder. Nej, vent, kom. Colorado, stop her. Nej, oh my god. Stop! Der var kun 2 sekunder! Stop, kom ud igen. Nå, ikke min truck! And your mama too. Her. Hvis du siger, du ikke kan læse nu, ikke? Tag den der. Ned på jorden her. Tag den. Skid bare. Hvad står der? Ej, niks. Det er ikke på amerikansk, det her! Ej, men oh my god. Colorado, kan du? Vi skal lige redde nogen, der virkelig brug for hjælp. Næste gang... Colorado, din medbetjent flirter med mig! Jeg bliver overgrabbet! Hallo, betjent! Han flirter med mig! Nej, det hedder... Stop. Betjenten er homoseksual! Ja. Stop det! Nej, det er ikke ulovlighed. Stop. Nej, jo, det er det, der hvor jeg kommer fra! Det er dødsstraf, og det er ikke normalt! Du er lovlig, jeg er normalt. Hvor er din grimme tanktop ulovlighed? Nej, det er det, hvad... hvad snakker du om? Patriot beer, det er... Du står og gagger på en tissemand, hva? Ej, jeg tænkte nok. Ej, prøv at høre. Dig der, stå stille. Og lille mand. Så jeg kan snakke ind i dit øre. Næste gang du snakker med politiet, så bliv stående, bliv holdende. Lad være med at køre som en idiot. Giv mig lige det kørekort, tak. Nu giver jeg kørekort. 2 sekunder! Okay. Hvad er fanden... Okay. Er det GIF eller sådan noget? Husk en GIF. Nej, F1. Sådan der! Skide godt. Ted Johnson, giv mig lige et sekund. Jeg sagde, hvis du ikke hørte det, så sagde jeg, Ted Johnson, jeg har lige dit kørekort. Giv mig lige et sekund. Ted Johnson, prøv at høre. Nu får du dit kørekort igen. Opfør dig ordentligt. Jeg skal ikke stoppe dig igen ude på stranden på Sunny Beach, og så hvor du kører som en idiot. Okay? Det er by orden. Og pas på Tigers og alle de andre. Opfør dig ordentligt. Det skal du nok, men jeg mangler stadig arbejde, jo. Kan du høre mig, når visker? Ja. Yeah. Nej, det kan jeg ikke. Der. Vi to. Vi kommer til at kysse en dag. Nej! Hey, homoseksual! Yo, sats betjent! Yo! Sats betjent! Oh nej! Bro, ham der! Yo, hårdt er flyttet med mig! Hey, yo! Åh, her. Oh, holy. Until next time, honey boo boo. Åh, her. Hvem har ikke haft et stykke med taget? Jeg kan ikke mere stoppe det. Hvad sagde du? Så jeg kan huske dengang, hvor man kunne få GTA gratis. Fik jeg en besked. Må jeg sætte herinde? Var det opkaldende der? Det er langt siden. Hvordan var det, man får sit jagttegn? Inden vi vil heller gerne se det. Når du bliver dræbt. Så også. Vi skal lige tilbage til byen igen. Kæmpe bumle-vibes. Life is happy, and I'm gonna ride it all night long. If you go in my way, I wanna ride it. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Helvede, du stinker. Hvad der galt med din næse? Hvad der galt med min næse? Det er sgu da din næse, der er noget galt. Du står og snøfter. Har du næsen fyldt med kokain? Du stinker. Stinker jeg? Ja. Du har næsen fyldt med kokain. Din dum narkoman. Ja, hvad så? Der er aldrig noget galt i at lige sniffe en bane eller to. Hvor har du det fra? Kunne du bruge noget? Hej. Skulle du have noget i forhold til avisen, i forhold til det der frihedsberøvelse? Nej, bare drop det. Jeg gider ikke lave nogen sag. Det giver ikke noget. Jamen, jeg søger jo egentlig arbejde. Som kokainsluger? Det tror jeg ikke. Nej, der er måske mere som pusher. Nå. Jeg har hørt, der er gode penge i det. Klinger ikke, at vi måske lige skal... Hey. Vi bliver overvåget. Okay. Mød mig ude ved bilerne om 30 sekunder. Okay. Kona? Ja? Hvordan er det, man peger? Ja, det er non-publishing... Brugbart. Okay, men jeg har heller ikke... Hey, jeg er 2 derovre! Hvad mener du med, at du har ikke noget? Du står med et fucking kamera på skulderen og filmer. Kan I hjælpe med jagttegn? Ja, det kan jeg har faktisk annonceret om, der kommer kursus i dag. Hvornår er det? Der er kvart over.
ligesom jeg har nogle kokain. Det vil jeg gerne med til, hvordan deltager jeg? Okay. Vil jeg med op? Hvorhenne? Op ved Beaver Bush Ranger Station. Hvad fanden er det? Hvor er det henne? En af de. Jeg tror, det er Max. Men vi skal til at køre det op igen, så du kan bare køre efter, hvis det er. Ja, det kan jeg godt. Jeg følger bare efter, så. Er de gjort? Ja. Margaret, kan jeg få dit telefonnummer? Ja. Så du skal ikke have kokain nu? Jeg skal op og have min jagttegn først. Hvad er din? Mit jagttegn. Hvad er dit nummer? Nå, jeg kan gøre sådan her. Prøv at se her. Så, prøv at se. Fik du ikke, kom jeg ikke op under foreslået nu? Inde på din telefon? Jeg kan ikke se det, nej. Inde under din telefon, så under foreslået. Max, jo, jeg ser nu. Ja, det er mig. Det er mig. Nice. Kan jeg også sende min til dig? Ja. Bare telefoninformation. Eller så kan du bare lige ringe til mig. Bare ringe til mig. Jeg ringer lige en gang. Giv mig et sekund, min telefon ringer lige. Ja, det er mig jo. Er det Max? Ja, det er Ted. Ted? Jeg står lige ved siden af dig, din store idiot. Nå, er du ikke Per? Nej, jamen vi snakkes ved. Okay, hej hej. Det er nu, du skal køre, ellers så bliver jeg lidt akavet. Hej hej. Du er så vild til det der rollespil. Tak for det, Cardo. Du er sygt underholdende, Jack. Synes I det? Det er jeg glad for. Jeg har aldrig RP'et før. Det er alt for grineren. Fulltimes RP-streamer, by the way. De her, de så, hvor Lati. Det er Beaver Bush Ranger Station. Okay. Jamen, der var noget med jagttegn. Ja, vi kommer lige ind med her 20 år. Altså, vi bliver til at vinde der. Hvad? Jamen, du har vel... Du gerne vil have jagttegn, så vil du ind og læse loven, ikke? Nå, herinde! På kommunens scene. Er loven derinde? Nej. Nå! Inde på kommunens hjemmeside, der er der lidt omkring jagttegn. Hvor er hjemmesiden? Jeg kan ikke se. Kan du ikke se? Jeg har ikke noget, der hedder internet på min telefon. Men styr udfordring. Har vi den stadigvæk på papir? Ja. Kunne lige op og tjekke i vores arkiver. Skal man på hjemmesiden? Hvorfor skal man det? Hvor fanden står det henne? Er det her? Hvad gør man, chat? Det er dernede, at man skal til at tage ud af spillet bare for at få jagttegn. Jeg kunne ikke finde noget! Jamen, har du været inde på kommunens hjemmeside, og så ind under Sandy, San Andreas Justice Department, og så Public Information? Jeg kunne ikke finde noget! Han skal ind og... Han skal kigge på silvelån omkring jagthus. Og hvad man fandt, man må ikke huske. Hvad skal du huske det på? Altså selve loven. Loven, det er jo det, der er jo de dyr, der står inde på listen derinde. Nå ja, men jeg tænkte mere på tidszoner og sådan noget. Jagtzoner og tidsrum. Ja, jagtzoner og tidszoner også det. Det forstår jeg så ikke noget af det der chat. Det bliver lige arrangeret nok til mig. Jeg er lige nyt tilflyttet, så jeg er ikke lige i gang med at finde ud af, hvad der er op og ned og så videre. Jeg skal også lede efter arbejde. Jamen er der noget bestemt arbejde, du kan? Jamen jeg fik at vide, at trucker eller landbetjent kunne måske være meget interessant. Ja, altså sådan en togtrucker der. Ja. Ja, det er der vist også mangel på. Du fandt det, eller hvad? Ja, jeg fandt det lige her. Jeg tror, det var Tom, du snakkede. Jamen, de var til at begge to. Nå, hvordan læser jeg det? Okay, jeg kan da lige læse det højt for dig, hvis du bare kigger med så. Okay. Men, der er noget, der hedder... Der er nogen, der zoner, man gerne må jage i, ikke? Det står der her. Ja. Sådan... Vi kan vise dig, hvor man gerne må jage, hvis det er. Det kan vi vise dig. Det gør vi altid. Så det kan være ligegyldigt. Men det skal man jage indenfor. Så er der noget, der står her med, hvornår man gerne må jage. Og det skal man ikke give om nat. Ikke nat. Kun der. Okay. Og så fra solopgang til solnedgang. Det står der i hvert fald her. Og så er der også nogle dyr, man ikke må jage. Men det kan vi også godt snakke om. Det er egentlig basically bare det. Det er ikke sådan... Det er bare lidt svært. Husk. Det er meget fint. Var der endnu sådan... Det var bare vigtigt. Det kan være, jeg husker. Nej, der er jo kun det med solopgang og solnedgang. Og det er meget vigtigt, at når du ikke er ude at jage, skal du ikke have den her meter rundt. Det er meget vigtigt. Okay, hvor placerer man den så henne? Man afleverer den op til, hvad hedder det der? Det er jagtkontoret. Ja, kontoret. Jeg kunne ikke lige huske, hvad det hedder. Okay. Og så er der også et sted, hvor man kan, så er det, så når man er ude at jage, så er det også vigtigt, at når man er skudt dyrene, skal man så flå dem og tage alting med hjem, så man ikke ligger noget. Det er også meget ulovligt, faktisk. Man skal huske at tage dem med hjem. Ja, altså dyret med hjem, ikke? Ja, selvfølgelig. Man kan også sælge skin og kød, hvis man har lyst til det. Og ikke har brug for så meget selv. Nu kun har brug for hjertet, for eksempel, så kan man jo sælge resten, i stedet for at det bare ligger i naturen og går til spilder. Men alt det kan vi vise dig. Plejer vi altid at gøre. Jeg tænker, skal vi køre en tur, så imens vi kan vise det? Ja. Okay.